Jamen, drømmen det er jo den frie natur her. Der er jo fred og idyl. Det er sådan hyggeligt at gå en aftentur rundt. Og vi er jo forelsket i gården og ikke historien. Da vi snakker med ejendomsmægleren, spørger han, om vi kender til gårdens historie. Det svarer vi nej til. Vi får at vide, at der er en mand, der blev slået ihjel her. Han skulle hedde Frank, og han skulle være slået ihjel lige her. Det er bare ikke noget, som man tror sker for dem, man elsker. De her 4 personer står bag et meget velorkestreret mordkomplot. Det viser koldblodighed. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Der er 3 gange, hvor de forsøger at tage livet af Frank. Jeg tænker jo, hvad fuck der foregår. Man må være langt ude for at lægge sådan en plan. Det er simpelthen sygt. Hun spinder dem ind i det her spindelvæv. Men hvordan lykkes det at lokke 3 andre til at slå ihjel? Jeg ønsker, at sandheden kommer frem.